til ene topscorer i Superliga, hvis han scorer her. Mortensen. Og han scorer. Lægger den midt i. Målet og bringer AGF på 1-0 her på Brøndby Stadion. Hvor Blume ligger bagud. Der kommer Blume, sparker oven i bolden, og den går i kassen. Ikke desto mindre. Det er den gode aflevering nedefra op til Jakob Ankersen, der skaber den her mulighed. Og tæt sparker derovre. Stor mulighed. 1-0. 1-0 med det samme her. Og det er Danny Olsen, der scorer. Så er Mortensen, der kommer ind mod den, og det er Patrick Mortensen, der rammer den, og så er det Kevin Dix ind omkring målstregen, der får sidste kropsdel på. Presset fra Amini. Her er det Sanna over for Rønnow. 2-2. Tingene er vendt på hovedet på Brøndby Stadion. Han var på vej fra banen, Tobias Sanna, så først løb. Blume ud til Kasper Højer, der er højt med i banen, og så er det glimrende sat ind af den unge Albert Grønbæk. Det er selvfølgelig et klasseindlæg af Kasper. Bundestadig her, Patrick Mortensen, og så er det, ja, en kendskærning af AGF, tager alle tre point her på Vestegnen. Her kommer der et nyt ind mod Rønnow, og der bliver reduceret Frederik Møller til 2. Det er et drømmefrispark, han slår Tobias Sanna. Og Blume lægger den i dybden til Jakob Ankersen. Svæbe kommer ud, det er godt træk Ankersen, og så løber han den helt ind i kassen. Jakob Ankersen, 2-0 til AGF.